Vi skal nu se på, hvordan vi kan arbejde med vektorer i Inspire. Jeg har lige lukket Inspire op, og jeg har også som sædvanlig valgmulighed mellem de her 8 forskellige rum at arbejde i. Og jeg vælger noter, og så som sædvanligt, når man skal lave noget matematik, så skal man jo både forklare, hvad det er, man gør, og så udføre selve matematikken. Nu bliver jeg lige spurgt, om jeg vil opdatere, og det ønsker jeg ikke. Så her, det er simpelthen vektorer. Og hvad er det, vi vil med vektorer? Vi vil definere 2 vektorer. Det starter med at gøre. Og så skal jeg jo så have matematik skrivefelt, så derfor så skal jeg Ctrl M. Så den ene, den kalder jeg for A, og når jeg så definerer en eller anden størrelse i Inspire, så er det jo altid kolon lige med. Og så skal jeg så hente en vektor. Hvis nu jeg ikke, det kunne være, at jeg var her, eller her. Men jeg skal ind og finde det, der hedder matematikskabeloner. Og så har jeg så denne her 2 gange 1 matrix hedder den. Og så tager jeg så en vektor, den kan jeg så fx kalde for 2 over minus 3. Enter. Jeg får et nyt matematikfelt, så den anden vektor kalder jeg for B. Og igen, dobbeltklikker herover. Det er ikke nok kun enkeltklik, man skal dobbeltklikke. Og så siger jeg minus 1, og så siger jeg 5. Enter. Fantastisk. Jeg har mine 2 vektorer her. Nu skal jeg lige ikke have noget matematik. Så skriver jeg så her addition af vektorer. Så skal vi have noget matematik. Ctrl M. Og så skriver jeg så A plus B. Og når jeg lægger A, så skulle første koordinaten, det gerne være 2 plus minus 1, det er måske 1. Og minus 3 plus 5, det må give 2. Så det må jeg lade med 1 over 2. Så om det gør det. Jeg kan også godt sige 2A plus 3B. Så får jeg sandelig også noget der. Okay, nu vil jeg arbejde med, nu skal vi til at arbejde med prikprodukt. Beregning af 2 vektorers prikprodukt. Og der hedder kommandoen simpelthen, den hedder, og jeg skal lige have ind i matematikfelt, den hedder simpelthen dot, det er jo engelsk for prik, og så product, og det er det bare et stort P. Og så i det øjeblik, at vi har kommandoen rigtig skrevet, så går den fra kursiv til ikke kursiv. Og så er det så A, B, enter. Det er minus 17. Okay. Så lad os så sige, at vi er i en situation, hvor jeg prøver at definere en ny vektor med en ubekendt koordinat. Definerer en ny vektor med ubekendt koordinat. Det kunne jeg kalde for C. Ctrl M. Så har vi så C kolon lige med. Og så dobbeltklikker jeg herover på min vektor. Og den skriver så K over 1. Enter. Godt. Så vil jeg så givet, så har vi så en opgave, hvor lad os sige, at A og C, de skal være vinkelrette. A er vinkelret på C, og så skal vi jo så ned og finde noget, der hedder tegn. Hernede i tegn, der har Inspire jo en frygtelig masse tegn, og så er det bare lige, om vi kan finde de rigtige. Det er jo nok ikke de rigtige her. Jeg tror, jeg kommer forbi. Jeg vil gerne finde sådan et, ja, det er sådan en vinkelret tegn. A, vinkelret med B. Så skriver vi så her, det vi skal nu, det er beregne K, så A er vinkelret på B. Og til det, der kan vi sige, der bruger
forudsætning, at A vinkelret med B, det gælder hvis og kun hvis, og det har vi her, at A prikket med, jeg skal finde et andet, der går for at prikke, det kunne være den der, det er nok gangen, det er gangen, den der, A prikket med B er lige med 0. Godt. Det vil sige, vi opstiller ligning. Og det gør vi så i matematik. Kontrol M. Vi har, og så skal vi tage skalarproduktet, eller prikproduktet, det er jo så dot. Og det er jo noget forbandet sludder, nær sagt her. Det er jo C, vi har med at gøre. I det her tilfælde her. Og også her. Beklager. Og så siger vi så her, dot A, C, N, og dot P. Sådan. Dot P, A, C. Så har vi det. Det skulle så være lige med 0. Jeg kunne godt skrive så her, så kunne jeg så skrive, dot P, A, C er lige med 0. Sådan. Så har jeg en ligning. Løser ligning med solve. Altså jeg skal jo, når jeg laver løser en opgave, så skal jeg altså forklare, hvordan jeg gør. Og så skriver jeg så skal jeg ind i matematikfelt, Ctrl M. Jeg skriver solve. Og så har jeg den her linje her. Den tager jeg lige, jeg skal lige markere den sådan der. Kopier. Og så går vi ind her og sætter ind. Og hvad er vores ubekendte? Det er jo K, K. Parentes slut. Enter. Aha. K er 3 halve. Yes, så vi kan nu konkludere, at, skal vi lige skrive konklusionen her, at vektorerne A og C er vinkelrette, vi kan skrive ortogonale, det er jo det fine ord for vinkelret, som vi godt kan lide i matematik, når, og så K er lige med det her, det kan jeg lige skrive lige, det er jo sådan, ups, det skal jeg lige slå lige her, kopierer vi, kopierer, sæt ind, og hvis det er rigtig fint, så kan jeg så tage en masse lighedstegn her nedenunder, det er lighedstegn og flere, og se, hvis man har rigtig mange lighedstegn, så minder det lidt ligesom 2 streger rundt, ikke? Så ligesom, det er vores konklusion, og det er jo, man kan sige, det er jo først her, vi har fået 100% af vores point, det er, når vi konkluderer til slut. Og det var sådan set det for